Som et lille land, der må vi gøre op med én ting. Vil vi vinde, eller vil vi bare se godt ud? Jeg er træt af at se godt ud og tage ud. Jeg tror, at vi kan vinde EM i 1992. Og min mor, hun havde et kæmpe stort korset. Der kommer til at ske store forandringer på holdet. Så er jeg ligeglad med, om de er Laudrup, eller om de er lækkert over. Michael! Michael! Rian! Hvis vi skal vinde fremadrettet, så skal vi spille meget mere disciplineret. Så kan vi lige godt gå ud og spille curling. Jeg har ikke nogen mod curling. Der er præcision og disciplin, og der findes en anden måde, det spil kan fungere på. Richard, du er sikkert en udmærket træner, men på spillerne vil du altid være ham, der hentede bolde og vaskede deres underbukser. Richard, nu skal du lige komme og se noget her. Det er derfor, jeg stopper. Jeg har besluttet, at jeg ikke vil spille for det danske landshold, så længe Richard Møller er træner. Jeg har overhovedet ikke nogen respekt for ham. De kommer aldrig til at kunne lide dig. Den Richard, jeg kender, han er også ligeglad. Stædighed og hårdt arbejde og lidt charme. Det var da også sådan, du fik fat i mig. Efter den pludselige indkaldelse ankommer de danske landsholdsspillere i dag til træningslejr. Du havde lovet mig, at vi skulle på ferie sammen. Vi er ude af den turnering, der går 10 dage. Der er små hunde, og der er store hunde. Små hunde, de gør hele tiden. Store hunde behøver ikke gøre. Og vi I de store hunde. Ja, Richard, jeg rejser. Det er min datter, så medicinen gør ikke det, den skal, så jeg tager hjem. Hvorfor spiller du så ikke med kampen?